Halløj, så goddag på denne, og velkommen til Minecraft. Og jeg havde sgu lige lyst til, at vi skulle spille i Minecraft, hvor vi faktisk bare spiller survival. Og hvis nogen vil se verden, jeg spiller på, så er den i hvert fald lige her, så kan I pause den. Jeg prøvede nemlig at søge på fede verden, og jeg synes, det var sådan en ø-en, så jeg tænkte, den skal vi prøve. Jeg ved så ikke, om det bliver det, så det er sådan noget helt andet. Så jeg synes bare, vi skal hoppe ind og se, hvad fanden vi får. Og ja, så må vi bare hygge os med Minecraft, og ja, I ved, Minecraft gameplay, det standarde, man starter ud i et lille hus, okay, det her er i hvert fald ingen ø, og i hvert fald en stor ø, ja, det kan jo så debattere, som det er. Jeg føler lige, vi skal finde et sted, der er lidt mere behageligt, lidt, I godt gris, ja, jeg synes næsten, det er alt for tæt, det her. Selvfølgelig så skal vi også hugge nogle træer ned. Jeg kan se, der er bjerg derhenne. Ja. Jeg tror faktisk bare, vi bliver her. Vel udmærket. Så er det heller ikke så langt væk, hvis vi dør. Så selvfølgelig så skal vi have træ åbenlyst. Og ja, I ved, Minecraft, det er spændende ting med at skaffe træ. Jeg ved det. Det er ikke lige det er ikke lige det, man sådan vågner op om natten og tænker, uha, jeg skal altså se det der. Det der træfældning der, det er, Altså, det kan godt være, at den fine gris her, han synes noget andet, eller hunden, jeg ved faktisk ikke, om det er han eller hunden, men den har en anden holdning. Det virker i hvert fald sådan, den kiggede på mig. Og hvis man kigger på mig, så må det være, fordi den kan lide mig. Det er, det er logikken, vi bruger i dag. Ja, så... Jeg ved, om vi kan få det sidste stykke. Det håber jeg da. Så må vi lige lave en økse. Ah, der er det en mere. Kom nu. Se ikke der mere. Ah, for fanden. Hop. Ja. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg havde lyst til Minecraft. Det kom bare lige pludselig. Og jeg ved heller ikke, hvor lang tid det kom til at vare. Det kan være bare episoder, så gider jeg ikke mere. Ja. Det kan jeg så ikke sige. I hvert fald ikke på nuværende tidspunkt. Så der må I bare leve med det. Åh ja, der er det der achievements der, helt glemt, man havde. Sådan der. Og så skulle jeg lave bord. Jeg kan vide, hvor mange opskrifter jeg stadig kan huske. Det er fandme lang tid siden, jeg har spillet Minecraft. Jeg ved ikke. Jeg lavede en kanal med nogle venner. Muncherne. Hvornår var den sidste video, der kom op der? Hvad for nogle måneder siden? Det ved jeg. Men ja. Det jeg gider hen til, det er det lang tid siden. Lav en økse, så synes jeg, at vi skal lave en hakke. Og der. Og ja, en skovl, det vil faktisk bare være behageligt nok. Sådan. Okay, jeg tænker, at vi graver det her jord væk her. Så har jeg i hvert fald en okay platform til et lille hus, vi kan starte af med. Jeg tænker faktisk, at vi skal lave en hule ned i jorden. Det kunne faktisk være meget nice at bruge sådan noget. I hvert fald lige til at starte af med, fordi det kræver ikke så meget. Udover selvfølgelig en skovl. Og så tid ved hånden. Så vi har. Vi har masser af tid. Hastværk og lastværk, ikke? Åh ja, man kan godt mærke det træ, det her. Sådan i ved. Okay. Jeg tænker, at vi laver... Tag lige det her. Jeg tænker, at vi graver nedad. Og laver vores lille hus hernede. Så vi laver en skov. Indtil vi har fået sten, så laver vi en ny skov. Sådan der. Og jeg beklager, hvis der er en eller anden irriterende støvsugslyd-agtig ved min stemme hele tiden. Det er min computer, og jeg kan ikke gøre så meget ved det, fordi jeg ved ikke, min computer kan bare lige alarme jer. Jeg ved ikke hvorfor. Det er bare, jeg synes lige så godt, så kan jeg advare jer om det. Hvad er det? Der er rute, jeg ved ikke. Kan jeg lave en skov ud af det? Nej. Okay. Jeg ved ikke, hvad det er, men jeg kan ikke gøre noget med det alligevel. Så who cares, I guess. Jeg tænker, vi graver lidt længere ned, og så laver vi lige sådan et rum, hvor vi kan lave en dør ved.
Så bliver vores hoved der. Forkert. Sådan der. Sådan, nu har vi fået stenen og det hele. Grav lige lidt ud her. Ellers bliver for tæt det her værk, og det kan ikke ret lige. Jeg kan i hvert fald høre nogle zombier, så der må være et hulerum et eller andet sted. Nede under os. Så det er da meget hyggeligt. Så har vi allerede fundet en lille monster gemme sted. Huler. Tunneller. Så tænker vi, jeg tænker, vi laver 3x3 her. Sådan en slags entré til selve vores bolig. Jeg tænker på, er der indtaget en bakke lige her om bagved? Fordi hvis der er, så kan vi lige lave døren, som går en anden retning. Ja, der er sådan lidt på vej ned, så vi drejer den her vej. Så her kommer hoveddøren til at være. Og den kommer også til at gå nedad. Grav lige en ind. Og så går den nedad. Jeg tænker, vi går... hvor langt skal vi gå ned? Hvad vil være passende? Skal vi sige sådan... vi går cirka 5 ned. Ja, det lyder udmærket i mit hoved. Jeg burde også ligesom opgradere min våben, eller ikke våben, mit værktøj. Det kunne være en idé. Vi skal have nogle fakler, så vi skal have noget mere træ. Og det skal vi helst gøre, inden det bliver for mørkt. Så vi skaffer lige træ. Så må jeg fælde det her træ ordentligt bagefter. På et tidspunkt, når vi gider. Som nok bliver aldrig, fordi at jeg er skide dårlig med nogle ting. Og det her, det er en af tingene, jeg er virkelig dårlig med. Satans. Okay. Men det er jo noget med, at der var kommet nogle nye ting til Minecraft. I hvert fald et nyt kampsystem, efter jeg har forstået på en af mine venner, Mike. Det kan være, at jeg har set ham. Jeg har haft ham nogle gange på kanalen, så who knows? Men i hvert fald, han fortalte, at der var kommet noget nyt system her i Minecraft. Men jeg er ikke sikker på, hvad det var. Så, ja. Yeah. Jeg finder nok ud af det på et tidspunkt. Lad mig se, vi er... 1, 2, 3 nede, så det er 4 det her, og så skal vi en tak mere. Og så er vi den højde, vi gerne gider have. Sådan der. Vi skal nok grave nogle flere væk, hvis vi skal lave nogle ordentlige trappesystem. Det kan vi lige så godt. Det er faktisk dumt at bruge den. Sådan der. Okay. Så skal vi have den. Skal vi komme der. Og så skulle de have lavet en ovn. Kan lige komme der. Så er vi halvdelen. Sådan der. Okay. Så det er det her niveau, vi gider være på. Yes. Godt, vi er enige. Grav lige den der væk. Og det kommer så til at være 3 gange høj. Og så kommer vi bare til at lave en lang gang, hvor vi laver, hvad hedder det, forskellige små rum til, hvad nu vi skal have dem til. Altså, ja, jeg ved ikke, jeg kan godt lide det design. Vi skal bare lige have nogle fragler, ellers bliver det alt for mørkt det her. Aha. Hvad laver jeg? Godt. Okay. Så tænker jeg, at vi udbreder det her. Skal vi sige herved, fordi trappen kommer der. Ja, vi laver her. Herfra, der udbreder vi lige til 3 stykker. Så det ikke bliver fortrængt det her. Vi skal have fundet de monster der på et tidspunkt og dræbt dem. Men ja, vi har masser af mål. Så vi skal på monsterjagt på et tidspunkt. Det er også hyggeligt. Hvad skal vi ellers... ja, vi skal nok starte af med at lave et soveværelse. Skal lige... Har vi indtaget pinden nok? Ja, sådan der. Vi skal også anskaffe mad, det har jeg da helt glemt også. Ja, vi har masser. Og den der.
Og sådan der. Og så synes jeg lige, vi skal have en økse og et sværd. Og et svær. Åh, oh, der er faktisk kun en der. Sådan. Okay. Så er det udstyr, vi skal bruge indtil videre. Ah, det går meget hurtigt, det her. Kan I vide, hvad er egentlig det bedste materiale, man kan bruge til at lave, hvad hedder det, forskellige værktøjer? Jeg tænker sten, fordi du har masser af sten, og det er nemt at skaffe hele taget. Det, som jeg også faktisk sagde før, det er masser af sten. Ja, det er mig, der snakker forvirret med mig selv. Men i hvert fald, jeg tænker sten, det er nok det, der er sådan mest effektivt at kunne masseproducere og anvende, fordi at der er masser af sten, og ja, det tager ikke lang tid om at nedbryde forskellige ting. Jeg tænker jern, guld, eller guld, det er vist det værste, hvis man tænker på, hvor meget man får af det i forhold til effektiviteten. Og jern, den er vist også rigtig god, men det er lidt svært at få fat i, og man bruger det kun til at få fat i diamant eller andre mere specielle materialer. 1, 2, 3. Skal vi gøre sådan? 1, 2, 3. Bum. Yes, så der kommer til at være 3 mellem hver fragle. Jeg tænkte, jeg har faktisk noget, der skal være federe. Vi graver ind, og så fraglen her. Ja, det vil jeg kun lide. Hop. Sådan der. Okay. Og så over her. Sådan der. Vi skal bare lave nogle trapper hertil. Vi skal også lige have lavet en dør. Har vi indtaget træ nok til det? Det har vi. Og... ej, man får 3 døre nu. Det er da helt glemt. Vi vil gerne have de her ting med. Ja. Okay, det er fint nok indtil videre. Nå, så gider vi lige have lavet et soveværelse. Jeg tænker, det bliver her. Så kan vi lave et skilt ovenover på et tidspunkt, hvor der bare er en seng på. Jeg ved i hvert fald, man kan lave det. Ellers så er det mig, der husker helt forkert. Altså, potato, potato, ikke? Whoop. Ja. Ja, det var ikke helt gennemtænkt alligevel. Så, frækkelideen skal nok lige forbedre sig lidt. Ellers så skal vi lave gange, der er 2 gange ind. Det kan vi også gøre. Jeg vil hellere have det så. Som bare finpus vores sted på et tidspunkt, når vi lige gider. Som ja, bliver nok aldrig. Igen, jeg har sagt, jeg er lidt doven med nogle ting, og at finpus ting, altså lige Minecraft, det er ikke lige noget, jeg gider rigtig bruge så meget tid på. Så sådan der. Det skal nok blive godt, det her. Det virker ellers godt indtil videre, det her rum. Så skal vi finde nogle får, hvor vi kan få ulden fra. Vi skal også lige have lavet en saks først inden. Så vi skal grave det efter noget jern, var det. Hvor lang skal den være? Jeg tænker, den skal være 5, sådan at vi har et sådan fint lige rum, eller lige rum, ikke rigtig nogen mening. Ja, det er bare sådan, jeg ved ikke, jeg synes bare, det ser bedst ud, hvis det er sådan den samme længde på hver side. Selvfølgelig, det skal også være effektivt, men jeg tror, det går an den her gang. Lige den her gang. Og sådan der. Okay. Godt. Så det her bliver soveværelset. Ikke dårligt. Ikke dårligt. Jeg vil ikke klage i hvert fald. Skal vi så lave et arbejdsværelse, mens vi er i gang? Det er så der, hvor vi har alle vores arbejdsbænke og alt det der pjat der. Er det noget sten der? Ja, det er sgu sten, det der. What the fuck? ja, jeg ved ikke en skid alligevel om. Jeg planter lige den her ned.
Sådan der. Og vi skal også lave et opbevaringsrum til alle vores materialer, før det begynder at blive et problem. Aha. Ups, det er min telefon. Jeg skal lige proppe den på lydløs. Sådan der. Beklager, hvis I hørte det. Eller så er det bare... Ja, så er det bare mig, der snakker om ingenting. Det er også hyggeligt. Så... Ja. Jeg ved godt, der er ikke så meget, jeg siger. Jeg fører bare tomsnak lige nu. Jeg synes bare... Jeg ved ikke... Jeg synes bare, det virker lidt kedeligt, hvis jeg overhovedet ikke siger noget. Hov, der er smadret lige den der. Det er ikke så godt. Det er ikke så smart. Nej. Ah, ja. Nå. Nogle af vores fremtidige planer, det skal også være at lave en farm. Sådan at vi har en madproduktion, der er nem at komme til. Så det første, vi skal også tænke på, det er at lave... Igen have noget jern, så vi kan lave en spand, så vi kan have lavet en mark til hvede. Som vi så bagefter kan udvide til at have grise eller køer. Som vi også har nem mulighed for at få kød. Og læder. Og selvfølgelig også får, fordi igen... Sengen og sådan noget, det er altid god. Det er også en god ting. Og så tæpper og sådan noget kan man også lave. Hvad fanden er de monster henne? Jeg kan bare høre dem brøle af mig. Ikke skide hyggeligt. Er det indtil ved at være dag igen? Det er lige lidt kig. Ja. Jeg tænker, at vi også skal på et tidspunkt grave direkte opad, og så lave et glasvindue på toppen, så man kan hurtigt se, om det er nat eller dag. Det er faktisk... Ja, det her det er grønne. Vi skulle lige have vores arbejdsbænk. Og... Sådan der. Okay. Så synes jeg lige, vi skal have lavet en beholder. Sådan der. Okay. Det virker okay indtil videre, synes jeg. Yes, det er i hvert fald en begyndelse. Kan vi lige lave en dør. Åh, forkert side. Sådan der. Godt. Så må jeg lige slå op på et tidspunkt, hvordan man laver de der små vinduer der, så vi kan gøre det lave nemmere skiltning af ting. Okay, så skal vi lige grave videre op, så vi kan lave en mines operationslokale. Ja. Jeg ved godt, det var et godt navn, men jeg vil ikke blære mig for meget. Mine operationslokale. Eller selvfølgelig bare en mine, hvis man gider. Gør det lidt enklere. But whatever. Vi skal have nogle flere fragler. Det har der jo helt glemt, jo. Bum. Vi skal lige have nogle flere pinde. Kevin. Sådan. Okay. Lad mig se. 1, 2, 3. Og så grav ind her. Og det samme herhen. Okay. Det skal i hvert fald gøres pænere, det her lokale. Ja. Men det gør vi senere. Igen, kræver materialer. Det kan godt være, det ikke sker, fordi jeg er for doven. So maybe. Maybe not. Jeg tror vist også, det er ved at være tid, vi faktisk afslutter den her video. Jeg tror i hvert fald, der er sådan cirka gået den tid, der skal gå. Som er cirka 20 minutter, ish. Mere eller mindre. Så jeg håber, I fandt den her video underholdende alle sammen. Jeg har ikke så meget at sige. Så jeg håber bare, I har en rigtig god dag og hygge.